Velkommen til Borgerforeningen Kulturhus Svendborg. Stedet, hvor borgerne kan mødes med dem, de kender, og blive klogere på dem, de ikke kender. Velkommen til Borgerforeningen. Foyeren, hvor Kulturcaféen ligger, er en ny tilbygning på Svendborgs gamle borgerforening fra 1884. Kammermusikforeningen har i næsten 100 år holdt deres arrangementer i Borgerforeningen og er naturligvis stadig en del af Borgerforeningen. Hvert år i maj måned er der klovnefestival, og klovnene optræder for alle børnehavebørn i hussalen. Borgerforeningen lægger hus til mange koncerter af alle typer inden for alle genrer, fra gammel rock til hiphop. Møder og konferencer er der også masser af. Vores lyd- og lysudstyr og AV-udstyr er af nyeste og bedste kvalitet. Et specielt arrangement er festlige balleaftener, hvor folk mødes til en god middag og bagefter til dans i hulsalen. I Kulturcaféen kan man drikke en kop kaffe, mødes med sine venner, spise og i det hele taget hygge sig, uden at der er nogen forpligtelser. Kulturcaféen er åben alle ugens dage. Teatersalen er øvested for B&U Teater, der alle ugens dage har en masse hold inden for alle mulige former for teater, lige fra små børn til ældre børn. I vores galleri og på gangen hen til galleriet er der løbende forskellige udstillinger af hovedsagelige lokale kunstnere, der viser os deres arbejde. Spejlsalen, husets mindste sal, er ideelt sted at mødes til mindre fester, til mindre konferencer, til mindre møder eller til foredrag. Vi mødes i Borgerforeningen til et af årets over 600 arrangementer.